man måler her. Ja. Det vil ikke gøre noget, man gang med stimulerer og trykker halen lidt ned. Nej, okay. De er meget forskellige. Hans haletud går op, hendes den går ud til højre. Ja. Men pelsen, hvis man ellers sådan, du ved, lige stusser den, så er den faktisk ikke så høj, hans hale. Okay. Ej, hvor er det godt at se. Ja. Det er helt vildt med hans sorte ben, altså. Ja. Hans ører er godt nok op at stå. Ja, det er det. Ej, du er op mod madame, der bor med en kamphund, ikke også? Hun skal nok klare dig. Ja. Du er helt døffel. Du er bare ligeglad med legetøjet nu. Det er bare helt... Hvordan er han med sin mad? Grådigt. Det er hende der på et tidspunkt, du ved, jeg gider ikke have sådan en, hvor de vokser op, så de bliver sådan bestemt over for mad. Jeg stikker hånden med, hvad det hedder. Når jeg startede, så jeg rodede rundt i det, så kunne man fandme knurre mig, og det gider jeg bare ikke have. Jeg var virkelig ned over maden. Så nu, du ved, jeg har haft mit hoved ned i maden og knurret maden og alt muligt. Så nu er det sådan, hvis jeg sætter mig op ved sådan en maden, og de roder lidt ind, så tæsker hun rundt om maden og løber hen og putter med mig og sådan noget. Ja, det gider jeg nemlig bare ikke have. Fordi vi har egentlig mad til de andre stående fremme hele tiden. Ja, okay. Og nu er det heldigvis ikke noget mad, hun er super interesseret i, så vi begynder at have det stående mere og mere fremme, for jeg kan godt lide, at det står fremme, så er det ikke så besidderisk over. Nej, det kunne også være dejligt nok, hvis man kunne det, fordi at i stedet for, nu skal du spise din morgenmad, og nu skal du spise din aftensmad og sådan noget. Er hun bare sød, bare